우선은 내일 안 하는 겁니까? 야에 함 벤트 og fået lov til at få premiere her på den her store dag for Martinus. Efter Ingemar Fridell, som jeg værdsætter meget højt, og Carl Jørgensen, som også har en stor beundring. Det første jeg gør, eller den første halvdel, det er direkte højtlæsning for ligesom at få stemmen i gang. Og jeg har valgt at læse to kapitler fra den lille bog, Martinus har skrevet, der hedder Omkring min missionsfødsel. Mennesker, der er de første til at tro på fortidige, men de sidste til at tro på nutidige åbenbaring. Da mit arbejde efterhånden har fundet vej ud til mange mennesker, for hvem det i form af åndsvidenskab udelukkende er en bærende livsfaktor, har jeg følt det gavnligt over for disse mennesker at give et lille omrids af de begivenheder, der blev det direkte udløsende moment til denne min åndelige mission. Disse begivenheder, der for mig blev en kaldelse, er af en så usædvanlig og sjælden karakter, at deres blotte beskrivelse i detaljer allerhøjst kun vil virke som en fantastisk og absolut uvirkeligt eventyr for den uindvidede. Ligesom den på de intolerante og mindre kærlighedsudviklede væsener ligefrem i fremkaldte forarvelser, der i ly af begrebet hellig vrede vil få dem til at betegne mig som besat af djævlen, som gudsbespotter, som offer for storhedsvanvid eller anden form for abnormitet eller sindssyg. Ja, kendsgerningerne har endnu vist, at der er dem, der betragter mig for at være selve antikrist, en falsk messias eller lignende. Disse mennesker er efterhånden så suggereret at fast indgroet i den forestilling, at de såkaldte åbenbaringer er foretagelser, der kun er knyttet til fortidige bibelske personer. Skønt man fra disse menneskers bevidsthedsniveau i årtusinder fra prædikestol i by og på land, fra talerstol i det fri, i skov og på strand, på gader og stræder, har råbt det ud til menneskene, at Guds ånd svævede over vandene. Gud talte til Adam og Eva. Gud talte til Moses. Gud talte til profeterne. Jesus blev forklaret på bjerget. Apostlerne blev overskygget af den hellige ånd, der så som tunger af ild over deres hoveder. Paulus blev indhyllet i et hvidt lys på vejen til Damaskus, og så videre, og så videre. Det vil de fleste samme niveau være de sidste til at forstå, være de sidste til at tro på, at de samme begivenheder akkurat lige så godt kunne finde sted i nutiden, kan finde sted her midt i vores moderne, videnskabelige og tekniske tidsalder. Men man fornævnte niveau finder det ganske naturligt, at Guds ånd i form af tornebusken, der brændte, viste sig for Moses, og det hvide lys kom over Paulus, skønt den første var morder, og den sidste var en hårdnakket modstander og forfølger af Kristus, at man urokkeligt troen på disse beretninger sandfærdighed. Men hvis en mand kommer en dag og fortæller, at han er blevet overskygget af den hellige ånd, at han er et af faderen, at han selv er blevet vejen, sandheden og livet, vil man ikke tro ham, men derimod forarves på ham, ligegyldigt hvor hederligt og rent han så end lever, ligegyldigt hvor videnskabeligt han så end kan bekræfte sin påstand. Men det er ganske naturligt. Disse mennesker er endnu med hensyn til logisk tænkning og analysering på det religiøse område endnu ikke frigjorte mennesker. De er endnu ikke så selvstændige, at de tør forlade flokken, officielt mening, der for dem er den urokkelige, uskrevne lov, eller udgør den gangstol, ved hvis hjælp de endnu religiøst set må holde sig oprejst, så længe deres tankes godevne i livsmysteriets afsløringslabyrinter endnu er uselvstændig og hjælpeløs. Og hvorved livet uden for de gamle religiøse traditioners og dogmers område for dem, måtte blive en ødemark, i hvilken de åndeligt set ved deres ubevægelighed, måtte sulte ihjel eller på anden måde ynkeligt omkomme. Anden kapitel kalder Martinus dømmer ikke. Til mennesker af ovennævnte type er denne min henvendelse ikke skrevet. Skulle den alligevel på en eller anden måde komme et sådan menneske i hende, lad mig da med det samme sige til vedkommende. Bliv absolut i den religiøse tro, der for dig betyder livet eller lykken. Det er dig menes at være vejen, sandheden og livet. Tro endelig ikke, at jeg på et eneste punkt ønsker at føre dig bort fra denne din højeste livsbasis. Jeg ønsker overhovedet ikke at svække et eneste menneskes tro på det, der er virkelig skønt og ædelt, sandt og derfor kærligt, guddommeligt inspirerende i den daglige tilværelse. Men husk, at det vil være en overtrædelse af kærlighedsloven ikke at vedkende dig,
at din viden er begrænset, og at du uden om denne begrænsning er omgivet af en zone, hvor du altså ikke kan være vidne, og derfor nødvendigvis kun kan eksistere som troende. Uden om dette felt er du igen omgivet af en uendelig zone, da din komplette 100% uvidenhed eller totale bevidstløshed blev udgørende den sorteste nat. Hvad denne mørke nat kan skjule i sit skød, ved du intet om. Du kan derfor ikke udgøre nogen som helst autoritet eller retmæssigt kvalificeret dommer i bedømmelsen af beretninger fra eller afsløringer af dette for dig ganske ukendte terræn. Kun i det lille felt eller område, hvor du står på absolut matematiske kendskærningers grund, på absolut selvoplevet viden, kan du tage med. Men allerede i det felt, hvor du kun eksisterer som troende, ophører du med at være kapacitet. Her eksisterer du på, hvad andre har fortalt dig, hvad andre har skrevet. Dette vil altså sige, at her er du kun en disciple, en lærling, en elev. Du er ikke nået til det modne stadium, hvor din uddannelse er fuldendt. Du har endnu ikke opnået dit certifikat, din eksamen, din svendeprøve. Men er det ikke mere naturligt, og derfor mere kærligt, at eleven erkender denne sin virkelige identitet, der netop udelukkende kun kan bestå i at være den lyttende part, end at han i sit væsen foregår sig berettiget til at fremtræde som den bedømmende, som den belærende part, og således i virkeligheden, om end ubevidst, placerer sig som en falsk mester eller lærer. Når den troende vil belære den vidne, er det jo det samme som, at eleven vil belære mesteren. Dette forhold er unaturligt, og alt, hvad der er unaturligt, er ukærligt. Den troende synder mod sin egen overbevisning ved at gå i rette med det vidende væsen, ganske uafhængigt af, om denne dets handlemåde er endnu sker i god tro. Men er det ikke også derfor, det hedder, dømmer ikke ti, med hvad dom i dømme skal eder igen tilmodes? Den, der virkelig ved dette, dømmer ikke i felter, hvor han ikke er vidne. Det tilkærmer således ikke det troende væsen at dømme. Det kan retmæssigt kun være det vidnes privilegium. Så meget højtlæsning, direkte fra den lille bog. Og så har jeg delt det op, som jeg sagde i tanken, i en lidt mere personlig tilgang til at stå her i dag, og jeg kalder det min vej til Martinus og livets skole. Jeg har vokset op med klassisk musik og Giro 413. Jeg er født i 46. Min far og jeg havde fra tid til anden samtaler om det store og for os fantastiske væld af guddommelig musik, vi har fået foræret fra de store komponister, Bach, Beethoven, Brahms, Mozart, Vivaldi, Wagner, bare for at nævne nogle af dem. Snakken gik også på, hvordan et menneske kunne skrive partitur til en symfoni for et helt symfoniorkester. Der måtte ligge noget under. Det var jo ikke bare klassisk musik, men også kunst i alle former, der imponerede os. Jeg kan huske, at jeg gik på kursus, så måtte i astrologi, jeg lærte zoneterapi. Jeg modtog noget håndlæsning og grafologi, der hver for sig var spændende, men som flød igennem min undren, uden at jeg følte, at jeg havde fundet de store visesten. I midten af 1980'erne så min far en helsideannonce for en bog i Berlingske, som han reflekterede på. Efter at have læst den til ende, bad han mig om at også læse den, Vandre mod lyset. Og om den skriver man på Wikipedia. Vandre mod lyset er en etisk, religiøst, videnskabeligt og filosofisk værk, oprindeligt udgivet i København i 1920 af den danske lektor og forfatter Michael Agerskov. Den betegnes som et budskab til menneskeheden fra den overstandslige verden, og er baseret på intuitiv tankeinspiration. Den blev skrevet i årene 1913 til 1918, da en række budskaber angiveligt blev givet af mediumistisk vej gennem Michael Agerskovs hustru, Johanne Agerskov, datter af den danske opfinder Rasmus Malling Hansen. Værket er baseret på besvarelser på forskellige religiøse og videnskabelige spørgsmål stillet fra en menneskelig side. Det var for os begge, min far og jeg, anderledes faktuelt end Bibelen, og vi troede på indholdet og omstændighederne for bogens tilblivelse. Kort før sin død betroede min far mig dog, at han ikke længere troede på, at der var et liv efter døden eller på en Gud. Stor var min overraskelse, da jeg under en seance hos en clairvoyant dame pludselig blev afbrudt midt i den situation, jeg havde købt. Jeg havde fået mediet Birgit Frisk anbefalet som en dygtig kvinde til at hjælpe med de problemer, som jeg gik og tumlede med på den tid. Hvad skulle jeg gøre med den lille grafiske virksomhed med 11 ansatte, som jeg var chef for?
Handling var påkrævet. Jeg havde fire gode muligheder og svært ved at vælge mellem fusion, overtagelse, afvikling eller få tilført frisk kapital. En bekendt rådede mig til følgende. Skriv dine spørgsmål ned, Chris, for ellers risikerer du at komme hjem, uden at have haft lejlighed til at stille dem. Man kommer nemt på et sidespor, hvis man ikke selv er godt forberedt. Jeg havde således skrevet 10 spørgsmål ned, inden jeg skulle til den her klærvante dame, og dem ønsker jeg selvfølgelig svar på. Spørgsmål, som alle drejer sig om mit trykkeri og min fremtid. Og vi var vel nået halvt igennem listen, da mediet sagde, der er en person til stede her i huset. Jeg kiggede rundt. Jeg kunne ikke se nogen. Vedkommende siger, at han er din far. Jeg skal ikke trætte jer med enkelheder, men kun dette, at det var min far. Ingen tvivl om det. Og den klærvante dame havde intet kendskab til mig, eller min fars død 3 måneder forinden, før jeg satte mig ned i hendes sofa. Det var en øjenåbner. Så var der jo alligevel noget efter døden. Og der var ovenikøbet nogen, der holdt øje med mig. Men der skulle gå et par år før en sød yogalærerinde, som min hustru og jeg havde talt med efter yogatimerne. Hun mente, at vi var interesserede i noget, der var større end os selv, og vi nok ikke var de rene ateister. Der er en meget dygtig og venlig mand, der har startet en studiegruppe, og de holder møde på søndag. Kvinderød, men det hele bog. Og ja, tænker jeg, ro på, studiegruppe, søndagsskole. Jeg tager ud og spiller golf den søndag. Min hustru Pia fulgte derimod opfordringen og tog til Vestergade i Brøndby og kom efter en varm modtagelse og nogle spændende timer i shopteams køkken hjem og fortalte, at det var lige noget for mig. Og at hun havde lovet, at vi kom til møde om 14 dage. Siden har vi ikke været det samme. Jan Langgade havde samlet en lille gruppe mennesker, som alle var dybt fascineret af Jans engagement og fortællinger om Martinus åndsvenskab. Vi spurgte, fik uddybende svar. Vi var nysgerrige. Vi fik mod på mere. Vi købte bøger, og det faldt os helt naturligt, at vi nu af egen fri vilje havde fået lektier for til næste gang. Næste gang, det var om 14 dage om søndagen, kl. 10-13 i vinterhalvåret. Og snart var køkkenet ikke stort nok, og vi blev bænket om firmaets større konferencebord. Vi var blevet flere. Mod betaling af en tier sørgede Jan for clementiner, nødder og kiks og vand fra hanen eller kaffe, som en bufferier, så vi lignede skulle små hamster alle sammen, mens vi fik tanket åndelig føde. Jan har en beroligende og meget indsmirrende måde at lokke folk til at hjælpe sig på, og til at motivere andre mennesker til at komme videre i livet. Vi skiftes til at fremlægge symboler. Jan øvede af sin store erfaring med Martinus' værk, og snart stod det helt klart for os. Vi gik i livets skole. Vakse piger som mig, Brik og Maria, hjalp Jan med at designe flotte tryksager, som kunne bruges til omdeling blandt andre mennesker. Jeg tror, vi er i 2008, som jeg husker det, og det blev mere og mere spændende. Vi blev efter et par måneder spurgt, om vi ville med på sundheds- og livsstilsmæssigt i Falconer-centret. Jeg tror, jeg har set til i foråret ud, og de spørgsmål stukket ud. Altså, vi var dårligt kommet i gang. Jan, jeg kan ikke stå på messer og svare på spørgsmål og stå på mål for de 60 sider, vi har læst for nærværende i det evige verdensbillede bind 1. Jeg er jo skrejt blank. Men der skal mere til at slå Jan ud af kurs. Det slikker du sagtens klar. Du svarer bare så godt du kan, og så hjælper du med at sælge nogle bøger, og gider du også komme torsdag aften og hjælpe mig med at bygge standen op, og måske også med at pille den ned på, når messen slutter på søndag? Det viste sig jo at blive den flotteste stand på hele messen og Falconer-centret, og det endede af god karma. Vi fik besøg på standen af mange søde og interesserede mennesker. Det gik egentlig meget godt, det med at fortælle om de symboler, som vi allerede vidste noget om, og som vi synes var fantastiske, men indrømmet. Vi måtte jo begrænse os lidt og nøjes med en håndfuld af de store. Morsomt at se, hvordan besøgende standsede op og læste navnet på standen. Det tredje testamente. Martinus åndsvidenskab. Livets skole. Så når de havde stået stille mere end lige et par sekunder, så var jeg ude af min komfortzone bag ved skranken, og så var åbningsreplikken. Kender du noget til Martinus? Og har du hørt om hans værk? 7 ud af 10 havde ikke hørt om Martinus. En havde hørt noget fra en familiemedlem. En anden havde været på Klint. Og den sidste svarede, ja, det har jeg kendt til siden 1950. Vi var blevet inddelt i vagtfolk, svarende til en halv dag, måske 2 eller 3 dage. Vi mødte andre dygtige og sympatiske mennesker, der ligesom Jan også bruger deres tillid på, eller fritid, undskyld, på at formidle Martinus
i interessegrupper. Birgit Mørup, som også er her i dag, og Ron Noack, og der skulle komme flere til. Sideløbende med handlingen her i referatet kommer der lige pludselig flotte bøger trykt i udlandet, betalte generøse sponsorer, og som vi nu kan købe til ingen penge. Nye superflotte og lette udstillingssystemer og nye ansigter. Vi måtte flytte vores aktiviteter ned i et større lokale i bygningen i Vestergade ved siden af en kirurgisk læge. Nu blev der med mellemrum arrangeret foredrag, og der kom flere interesserede tilskuere og gæster. Vi var kommet ind i en rigtig god gænge. Vi kunne også komme med på sommercamp med overnatning, lækker vegetarmad og mange spændende foredragsholdere. Jeg husker Odense, min fødeby og Sønderjylland. Og sådan har de sidste år formet sig. Dog er denne fejring af Martinus kosmiske indvielse sidste nye og gode skud på stammen. Og så sundheds- og livsstilsmessen er flyttet til Brøndbyhallen, hvilket jo har gjort adgang til messen noget lettere, når vi skal bygge standen op og pille den ned. Og parkering af bilen foregår også helt smertefrit. Min hustru og jeg har faktisk fået en vane med, at vi flytter Martinus ind i meget af vores udadvendte liv og omgang med andre mennesker. På en nylig golfrejse til Porto Santo faldt piger i snak med et sødt ældre ægtepar, mens de brændte tobak af uden for hotellet. Og da jeg kom til, der var isen allerede brudt. De synes, det er lidt spændende, hvad piger havde fortalt om Martinus, det tredje testamente og livets skole. Da vi skilte sad ude i lufthavnen efter en dejlig ferie, råbte Asbjørn og Ulla i kor: tak for denne gang. Vi skal hjem og læse om Martinus på nettet. Sådan har det ikke altid været. Piger spurgte og spurgte os en gang. Under en chokolade kaffe føles deres lavkage kom sammen. Det er der med Martinussen. Martinus? Martinussen, ja. I går til ham søndagen. Hvad er det egentlig for noget? Og vi fortalte begejstret om livets skole, og fortalte hans meget, er ikke blevet fuldstændig bløde i bold. Her afslutningsvis vil jeg gentage et af mine mange spørgsmål til Jan. Hvorfor skulle jeg blive 62 år, før jeg hørte om Martinus? Det er faktisk lidt småpikeret over. Hvorfor har jeg ikke fået fortalt og læst, da jeg gik i skole? Og svaret, jeg fik af Jan, har jeg ved selvsyn læst i min stræben efter at komme igennem livets bog, hvor vi i studiegruppen nu er halvvejs igennem bind 4. Det haster ikke med udbredelsen af værket. De må tage den tid, det tager. Og det enkelte menneske tager det til sig, når det føler sig reddet. Jeg tænker bare, så ikke mange dumme ting, man kan nå at sige og foretage sig, inden man får vinket. Jeg stopper her.